man hurtigt her? Ja, så kører man hurtigt, altså. Det skal hurtigt afsted! Så godt fast på billetten. Ja, ja. Vi skal bremse lidt. Hvad var det? Bare lige bremse lidt her. Ja, det er meget hurtigt her. Vi skal ikke billetten. Så de skal trække ind på den fast. Så skal man ikke røre ved den. Nej, så skal man nemlig ikke røre ved den. Fordi så bliver den bare sættet fast, og bliver trækket op. Ja, så. Men man skal give ham billetten. Ja. Så filmer vi lige her også to. Nu går den lige rundt. Over dig. Du skal lige... Så skal du lige give ham billetten der. Tickets, thank you. Ja. Put your hands here. Okay. Don't touch that. And it's automatically at the... Ja. Nu skal det nemlig ikke være hurtigt. Hvorfor må det ikke være hurtigt nu? Nu er det bare sådan her. Men hvorfor må det ikke være hurtigt? Jamen det er jo ikke hurtigere end den der trækker jo. Der er en bil. Og man kan armene udenfor. Ellers kan den gå skævt. Så skal den gå skævt. Og så bliver man vendt ud. Så kommer man ikke til at komme op, fordi hvis der kommer en af de der, så må man... Hej hej! Snart står den inde ved at trække. Hvordan kan den sådan slet selv vaske? Det kan den bare. Jeg synes bare, det er sådan en sjov tur. Ja. Så. Så skal vi ud. Kan du kravle ud? Nu kommer de, og de må ikke også. Nej. Det der sker som et bob. Som et bob der. Så nu kommer de. Hej, nu kan jeg ind i vores vogn. Der fik vi altså meget fart på. Ja. Jeg ved